Godmorgen, folkens. Velkommen til endnu en dag. Jeg kan faktisk godt tillade mig at sige morgen. Klokken er lige nu 8 minutter over 5 om morgenen. Jeg er lige blevet færdig med at redigere videoen, den vi så i går. Det var noget af et arbejde, som I kan se på alle de clips her. Vi brugte nemlig to forskellige kameraer, de skulle synkes op, og ja, lad mig sige det sådan, det tog en del tid. Så ja, jeg er slet ikke gået i seng endnu. Jeg planer om at gå i seng. Jeg skal sætte den til at eksportere nu, og så går jeg i seng efter det. Og så uploader jeg den nok først, når jeg stod op igen. Jeg gad simpelthen bare ikke at gå i seng, fordi at nu var jeg godt inde i det, og jeg havde brug for en lille udfordring, for nu synes jeg, jeg har lavet lidt af det samme sådan de sidste mange vlogs. Så nu havde jeg lige brug for at lave en lille udfordring, så det var dejligt lige at blive udfordret lidt mere, skulle klippe lidt mere og klippe lidt bedre og lave en lidt anderledes vlog, end jeg plejer. Så det var super fedt, men nu skal jeg fandme også i seng. Nu er jeg sgu træt, så ja, vi ses, når jeg er stået op. Så har jeg sgu fået sovet, og jeg er frisk og veludhvilet nu. Jeg tror, jeg vågner omkring klokken lidt over 3 eller sådan noget. Så jeg har fået sovet en del timer, så det er lækkert. Jeg skal spise noget, ja, jeg vil ikke engang kalde det morgenmad, fordi det er jo ikke om morgenen, det er sådan brunch. Både frokost og morgenmad. Og så skal vi sgu overhente en pakke, du. Fordi min strømforsyning er kommet, yes. Det vil sige, at jeg kan bruge min computer igen. Min store computer, det bliver fandme dejligt. Så slipper jeg for alt det proxy lort. Så den skal vi overhente. Og så skal vi installere den og sætte den. Så skal vi sætte den op og alt det der. Så det skal vi sgu lige om lidt. Så, nu tænker jeg, at vi skal overhente pakken. Heldigvis er det kun sådan, ja, 5 minutter i bil herfra. Og det er sådan en boks der, det vil sige, at de er super nemme at hente. Jeg skal ikke stå og vente på kø og så videre. Det er bare så 100 gange nemmere. Så det tænker jeg, at vi skal nu. Jeg får sat sådan et, jeg ved ikke hvad fanden det hedder. Sådan et udenom, så det er nemmere at holde på, når det er koldt og så videre. Og det er ikke lige så koldt at holde på. Det ser drenge også ud. Men vi kører nu. Så er der sgu hente pakke, og jeg tænker bare, at vi skal komme hurtigt hjem og få åbnet den. Yes. Og så føler jeg sådan en rigtig smarties, mand. Farlig fint. Og så får man sådan en lille taske med. Hold kæft, hvor er EVGA bare legendariske. Her har vi brugsforvirringen, den kan vi ikke bruge til en skid. Og så har vi selve strømforsyningen her. Og så er den lagt ind i en lækker pose. Ej, vi bliver sgu forkælet. Den er lækker. Meget fed blæser, der sidder på. Nå, men jeg skal spise nu, så jeg kan ikke nå nu at sætte den i og sådan noget og gøre det helt lækkert. Så det gør vi efter, jeg har spist. Yes, nu tænker jeg, vi skal få skiftet strømforsyning. Og først, fordi jeg er sådan 90% sikker på, at den ikke passer med de kabler der, så skal vi have taget alle kablerne ud fra selve strømforsyningen, og det kommer til at tage lidt tid. Så bliver vi altså nødt til at tage alle de der strømstik ud fra motherboardet og få alle mine komponenter og alt sådan noget der. Det kommer til at tage lidt tid. Jeg tænker bare, at vi skal lave en timelapse ud af det her. Fordi det er sgu lige det nemmeste. Så, nu er stort set alt taget ud. Jeg har lagt dem der. Det er lidt ærgerligt, så jeg ikke kan bruge de her slibede røde kabler her. De ser lidt mere drenge ud, men sådan lidt. De ser nu også meget fede ud. Det er, også sådan, det er slibet, men det er ikke rødt. Men altså. Nu skal jeg sætte strømforsyningen, og så sætte kablerne til, og så køre dem om på den anden side, og så sætte dem til selve komponenterne. Ja, okay. Det var sgu lidt sværere, end jeg lige troede. Fordi jeg ved ikke, om den passer sådan rigtigt. Men nu har jeg i hvert fald fået den ind og blødet til, at der sidder sådan et metalstykke her, som der ramte på. Det bliver lige nødt til at bøje lidt, men nu kommer den ind, og nu burde den passe på skruerne. Så nu skal vi sætte skruerne i, og så alle de kabler der, og så, ja, så skal vi også lige sætte den her fucker her på. Whip til, sådan der, og så holder den ligesom fast, så strømforsyningen ikke ryger ud. Totalt smart. Så er den sgu samlet, du. Den burde virke perfekt nu. Jeg får sat alle kablerne i, og det burde sgu bare hele lortet bare virke. Så jeg lige tænde for strømfokkeren her.
Yes, sådan der. Vi siger 3, vi siger 2, vi siger 1, vi siger 10. Yes. Og alle blæserne kører. Drengerøv. Så folkens, nu kører det hele. Alle skal have sat til. Det spiller bare max. Så det er lækkert. Men nu skal vi til noget lidt spændende. Noget omkring objektiver, fordi at... Jeg har simpelthen købt et nyt objektiv. Jeg snakkede om det for noget tid siden, at jeg gerne vil have sådan et objektiv her. Det er et 18-200mm. Og grunden til, at jeg har købt det her objektiv, er simpelthen på grund af prisen. Frederik kan købe det for, hvad er det, halvanden år siden eller sådan noget, for det koster omkring 3.000 på det tidspunkt. Og jeg har simpelthen købt det til 1.300 kroner, hvilket er en hjertedød god pris. I forhold til standen er, at man kan stort set ikke se, at det er blevet brugt. Det har rigtig, rigtig godt, god stand. Derfor bliver jeg simpelthen nødt til at slå til. Det vil være rigtig, rigtig dumt ikke at sige ja til sådan et tilbud der. Og lige siden jeg begyndte på at lave timelapses, har jeg kigget rigtig, rigtig meget efter et objektiv, der kunne zoome lidt mere ind. Kunne zoome lidt tættere på bygninger og sådan noget. Og det kan det her kraftigt. Det jeg har her er desværre kun fra 17-50mm. Så fra 50-200, der er rigtig, rigtig meget. Så det vil sige, at det kan zoome rigtig, rigtig meget ind. Jeg tænker bare, at vi skal åbne for det nu. Han har original kasse og kvittering og alt sådan noget der med, så det bare spiller max. Så vi har lige det der, og så ligger objektivet her. Fin æggebakke. Prøv at se den her skønhed her. Følger lenskab med. Og her har vi sviner. Det her, det er simpelthen mit nye objektiv. Jeg håber, I kan se, hvordan det ser ud. Men I kan se her. Total potensforlænger. Den kan zoome 200mm ind, det er fandme langt. Dog så kommer jeg ikke til at bruge det her til vlogging, fordi at det skal vi snakke om lige om lidt. Jeg kommer mest til at bruge det her stort set til alle mine timelapse. Og så kommer jeg til at bruge det, hvis jeg et eller andet sted, hvor jeg skal zoome meget ind på noget. For eksempel hvis jeg er ude til fodbold, der vil det være et kongeobjektiv at have det her, fordi jeg kan zoome helt ind på spillerne og alt sådan noget der. Nogen der ved lidt om kamera har sikkert allerede opdaget, at det er til Canon det her objektiv. Det er lavet til Canon kamera, og mit kamera er jo Sony, så hvad fanden skal du så bruge det til? Det her, det var det objektiv jeg brugte før. Jeg kommer også stadig til at bruge det. Måske bruger jeg det, eller så sælger det. Men det her, det er også til Canon. Det havde jeg til mit gamle kamera, 600D. Der brugte jeg også det her. Men jeg har simpelthen købt sådan en fin adapter, der jeg købte kamera der. Og Canon til Sony, via sådan en nice adapter. Jeg kan lige prøve at tage den af. Den ser simpelthen bare sådan her ud. Ikke noget specielt. Det viste jo også den der adapter til Ronnys objektiv, som omformede det. Den her adapter er bare lidt mere avanceret. Den kan mange flere ting. Man kan autofokusere med den her. Desværre ikke i video. Det er grunden til, at jeg ikke kan bruge det. Du kan stort set ikke få nogle adapters, der virker godt med autofokus i video. Der er faktisk autofokus i video med den her objektiv her, men det virker bare så dårligt. Det er så langsomt, så det er til at brække sig over. Så det vil jeg ikke bruge det til. Jeg har heller ikke købt det til vlogging, og så mindre købt det til timelapses og alt andet end vlogging. Og jeg planer om her snart at måske skifte mit objektiv ud, det der objektiv der, fordi jeg tror ikke, den har det særlig godt. Når jeg gør sådan her med objektivet, så vender den frem og tilbage, så siger den, så lyder det som om, der er et eller andet, der er løst inde i den. Så jeg tror, den er ved at være færdig. Jeg ved bare ikke, hvad for et objektiv, jeg skal købe, fordi altså, det bedste objektiv, jeg kan få til det kamera der, som jeg vil mene er det bedste objektiv til vlogging og så videre. Det er det der 10-18 fra Sony 4 eblanden. Men den eneste ulempe ved det er, at det koster næsten 5.000 kroner, og det er mange penge. Jeg kan selvfølgelig gøre det, jeg køber et til dem der, det ved jeg bare ikke, om jeg gider. Altså, så næsten bare gå over ind og så bare købe et dyrt objektiv. Jeg er bare rimelig flad på penge nu, når jeg har sparet op til det her i noget tid. Så ja, men nu må vi se. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, men i hvert fald, nu har jeg fået et nyt objektiv, og det er jeg sindssygt glad for. Jeg skal ud og teste det her snart, allerede i morgen, tænker jeg, at jeg vil bruge det. Så jeg kan zoome ind på en masse fede bygninger. Det har jeg eddermame manglet meget, så det glæder jeg mig sgu til. Det bliver sindssygt fedt. Jeg har set en del spørgsmål på min seneste video omkring fugle. Har du fået et nyt headset? Desværre har jeg ikke det. Det her, det er mit gamle headset. Det er et Freak, eller Freak 7. I kan se heroppe, det er knækket heroppe, så jeg har puttet tape på osv. Og så skal nogen undre sig, Fugle, hvorfor bruger du det? Det er simpelthen fordi mit andet er gået i stykker. Jeg ved ikke, om I kan huske det, hvor jeg snakkede om det, hvor jeg havde tabt det nede i den der balje vand der. Og ja, jeg ved godt, det er klumset, og den tager jeg på mig. Det var rigtig, rigtig dumt. Det er ikke uheldigt eller noget. Det er bare mig, der er ekstremt klodset. Jeg er ekstremt klodset. Det kan jeg ikke gøre så meget ved. Det er vel bare noget, man er. Men den ene ørekop, den anden ørekop virker helt fint, men den anden, jeg tror, den har fået vand ind i sig på en eller anden mærkelig måde. Jeg har prøvet at putte den på radiatoren, og så bare lade den ligge der og tørre, og prøve at få varme, så man måske for det der vand væk der. Og så har jeg puttet den i, hvad, næsten, jeg tror, halvanden dag eller sådan noget i ris, som også kunne gøre, at vandet bliver fjernet. Men jeg kan simpelthen ikke redde det. Jeg tror, det er skaden er sket. Så den ene ørekop virker ikke. Jeg bliver nødt til at bruge det her i noget tid, fordi at, altså, jeg synes ikke lige, jeg har råd til et nyt headset. Og hvis jeg skal have det der ordentligt, kan jeg ud og bruge over 1.000 kroner. Men jeg tror, jeg vil runde vloggen nu, når jeg snakker en del. Og lavet computer og alt sådan noget der. Så ja, vi ses igen i morgen, folkens. Vi skal lave timelapse i morgen med Fairwax, så det skal I glæde til. Og så er det jo snart nytårsaften.
Så det bliver rigtig nice. Så vi ses i morgen. Elsker jer derude. Hej hej!